Goddag. Jeg hedder Hans Bischoff. Hvis du er boligejer, så kan de næste 45 sekunder blive den bedste investering i dit liv. Og Realkredit Danmark har nemlig lavet et nyt lån, det hedder Flexgaranti. Med Flexgaranti, der bevarer du fordelen ved den lave rente, man kender fra Flexlån. Og hvis renten skulle finde på at stige, så standser den, når den når det renteloft, der er fastlagt i forvejen. Med andre ord, du får både lave rente og stor sikkerhed i op til 30 år. Så lang sikkerhed får du kun i Realkredit Danmark. Så gør dig selv en tjeneste. Klik ind på rd.dk eller ring til Realkredit Danmark og find ud af, hvordan du skifter til Flexgaranti.